Så er vi nået til det sidste punkt på dagens dagsorden, og det er punkt nummer 7. Første behandling af lovforslag nummer L11. Forslag til lov om ændring af lov om administration af tilskud fra den europæiske regionalfond og den europæiske socialfond og lov om erhvervsfremme af erhvervsministeren. Forhandlingen er åbnet, og den første ordfører kommer fra Socialdemokratiet. Det er hr. Orla Hav. Velkommen. Tak for det, formand. Ja, som formanden læste op, så er det her ændring af lov om administration af tilskud fra den europæiske regionalfond og den europæiske socialfond og om lov om erhvervsfremme. EU har fået godkendt sit budget for perioden 2021-2027, og det er jo sådan, at Danmark tildeles midler fra den europæiske regionalfond, Socialfonden Plus og den nye Fonden for Retfærdig Omstilling. Og det europæiske regelgrundlag for fondene, det er blevet opdateret, og det nationale lovgrundlag, der etablerer administrationsgrundlaget for fondenes virke i Danmark, skal derfor også opdateres. Uanset at Danmark ligger lunt i svinget efter samlede opgørelser for de tre fondes anvendelse, så er udfordringerne forskellige mellem landsdelene, og derfor er det fornuftigt at give regionsrådene hjemmel til, efter høring i de regionale arbejdsmarkedsråd, at indstille om anvendelsen af socialfondsmidler til erhvervsministeren, for så vidt angår tildelte midler fra Socialfonden Plus til uddannelsesområdet og åbne mulighed for, at Bornholms regionskommune kan få samme indstillingsret som et regionsråd. Med lovforslaget lægges der op til, at lovens anvendelsesområde generelt udvides til at omfatte Fonden for Retfærdig Omstilling, herunder at der etableres et indstillingsudvalg, der indstiller om midler fra fonden til erhvervsministeren. Vi har naturligvis tillid til, at erhvervsministeren er den øverste ansvarlige myndighed for administrationen af Regionalfonden og Socialfonden Plus, og har ikke betænkeligheder ved, at erhvervsministeren også bliver den øverste ansvarlige myndighed for administrationen af Fonden for Retfærdig Omstilling, der i øvrigt administreres efter de samme principper som Regionalfonden og Socialfonden Plus. Vi ser hen til, at der i EU-forordningerne afsættes 3% af den samlede tildeling til Socialfonden Plus til konkrete målsætninger om, som skal understøtte fondens specifikke målsætninger om fremme af social integration og adressering af materielle afsavn for de dårligt stillede borgere. Med loven lægges der op til, at Social- og ældreministeren afgiver indstilling til erhvervsministeren om anvendelse af tildelte midler fra Socialfonden Plus til afhjælpning af materielle afsavn. I det, jeg i øvrigt henviser til lovforslaget og de bemærkninger, som jeg nu her har givet, så er vi fra socialdemokratisk side helt indstillet på at følge lovforslaget, og vi er selvfølgelig også indstillet på at deltage aktivt i det udvalgsarbejde, der bliver, så vi hilser det lovforslaget velkommen. Tak. Tak til ordføreren. Og det kunne være, at ordføreren lige vil bede om et lille supplement i forhold til, at der ikke er så mange ordfører i salen. Værsgo til ordføreren. Tak, og tak til formanden for forståelse. Jeg har lovet at hilse fra det radikale venstre og sige, at de støtter også lovforslaget. Så slipper jeg for at bede et godt liv om at tage bud med den her gang. Tak. Mange tak. Jeg har noteret Radikale Venstres stillingtagen til lovforslaget, og kan hermed byde velkommen til Venstres ordfører, hr. Kenneth Mikkelsen. Velkommen. Tak for det. Og så fik vi også klaret hilsnerne. Det er jo tæt på SIU 413, det her. Men tak for ordet. Lovforslagets hovedformål her, det er jo at fastlægge rammerne for et fælles administrationsgrundlag for tilskud til Danmark fra Regionalfonden herunder Interreg, fra Socialfonden Plus og Fonden for Retfærdig Omstilling. Det er jo sådan, at Regionalfonden og Socialfonden, det er jo fonde, vi kender. De er kendt i EU-systemet, de er også kendt her i Danmark. Og ved ændringen af lov om erhvervsfremme i 2018, der oprettede vi Danmarks erhvervsfrembestyrelse til blandt andet at varetage det administrative omkring fondene. Udmøntningen af midlerne, ja, de sker jo på baggrund af en udarbejdet strategi for den decentrale erhvervsfremme i hele landet. Og den arbejdsgang, den videreføres med det her lovforslag, og det bakker vi op om i Venstre.
Fonden for retfærdig omstilling er til gengæld en ny fond i EU. Fonden den er lanceret som en del af den europæiske grønne pagt, der er til formål at gøre Europa til det første klimaneutrale kontinent i 2050. Og midlerne de skal udmøntes til landsdele, hvor der er særlige forventninger om tab af arbejdspladser i produktionen, hvor brugen af fossile brændsler er højt, og hvor en omlægning af produktionsprocesserne er nødvendig. Og et oplagt eksempel på støtteberettiget, ja, det er cementproduktionen i Nordjylland, hvilket også blev nævnt som eksempel i forbindelse med oprettelsen af fonden. Lovforslaget her giver mulighed for, at der nedsættes et selvstændigt indstillingsudvalg til behandling af ansøgninger til Fonden for Retfærdig Omstilling, og helt overordnet set vil jeg sige, at Venstre bakker op om lovforslaget. Tak til Venstres ordfører. Ingen korte bemærkninger til ordføreren. Næste ordfører kommer fra Dansk Folkeparti, og det er hr. Bent Bøgsted. Tak for det. Danmark tildeles midler fra den europæiske regionalfond, Socialfonden Plus, samt den nye Fonden for Retfærdig Omstilling. Det har erhvervsministeren oplyst i forbindelse med fremsættelse af det lovforslag, vi først behandler i Folketinget. Tusind tak, men er det egentlig ikke vores egne penge, som vi giver til EU, for bagefter skal stå her i Folketingssalen og takke for de selv samme midler? Det er naturligvis godt, at regelgrundlag for fondene opdateres, og der skal jo være styr på tingene, så tilskud fra den europæiske regionalfond og den europæiske socialfond og erhvervsfremme midler i øvrigt udbetales korrekt. Nu opnår regionsrådene hjemmen til, efter høring fra de regionale arbejdsmarkedsråd, at indstille om anvendelsen af socialfondsmidler til erhvervsministeren omkring tildelte midler fra Socialfonden Plus til uddannelsesområdet og åbne mulighed for, at Bornholms regionskommune kan få samme indstillingsret som et regionsråd. DF er positivt indstillet over for lovforslaget. Tak til Dansk Folkepartis ordfører. Der er ingen korte bemærkninger til ordføreren. Og da rækkefølgen er, at det rent faktisk burde være Socialistisk Folkeparti nu, så kan jeg i hvert fald konstatere, at de ikke er til stede. Til gengæld er Enhedslistens fungerende ordfører, fru Jette Gottlieb, på talerstolen. Det kan være, der også er en hilsen med. Værsgo til fru Jette Gottlieb. Nej, jeg må kun tale på vegne af hr. Rune Lund, som er ordfører på området. Og på hans vegne vil jeg sige, at Enhedslisten godt kan støtte den administrative tilpasning, som lovforslaget lægger op til, med den nye fond for retfærdig omstillingsindarbejdning i dansk lovgivning på samme vis som EU's socialfond og EU's regionalfond er det. På linje med universiteterne er vi dog kede af, at medfinansieringsgraden på mellem 40-60% gør midlerne alt for dyre at søge for f.eks. forskningsinstitutter. Dette er forordningsbestemt via EU, så det er noget, der skal ændres i EU. Men det betyder reelt, at universiteterne ikke får mulighed for at bruge de pågældende EU-midler, fordi de vil undlade at søge dem, da der fører alt for stor medfinansiering med. På trods af det er Enhedslisten dog positiv over for lovforslaget. Tak til Enhedslistens ordfører. Og så for god undskyld konstaterer jeg, at SF's ordfører ikke er til stede i salen, og vi ikke kender indstillingen til lovforslaget. Den næste ordfører kommer fra Det Konservative Folkeparti. Velkommen til fru Mona Juul. Tak, og tak for ordet. Når EU godkender nyt budget, og der skal uddeles midler fra den europæiske regionalfond, Socialfonden Plus, samt den nye Fonden for Retfærdig Omstilling, så skal regelgrundlaget naturligvis opdateres. Det handler om at sikre administrationsgrundlag for fondenes virke i Danmark, og i samme omværing bemærkede jeg også, at man åbner op for, at Bornholms regionskommune kan få samme indstillingsret som et regionsråd. Det giver fin mening, og når der samtidig er lyttet til høringssvarene med hensyn til at sikre så meget afbyråkratisering som muligt, har konservativ ikke flere ønsker. Vi stemmer for. Tak til den konservative ordfører. Næste ordfører kommer fra Nye Borgerlige. Velkommen til hr. Lars Boje Mathiesen. Ja, det her det er fortælling om EU, når det er værst. Man tvinger Danmark, og det er faktisk Folketinget, som er velvilligt desværre giver pengene ned til EU. Så får man penge, nogle af dem tilbage igen, selvfølgelig med en lang række krav om, hvad man skal bruge det. Det er en umyndiggørelse, det er en klientliggørelse, som er helt forfærdelig. Og det, det følger med, det er mere EU-kontrol, det er mere statskontrol, det er mere magt til politikerne og mindre frihed til borgerne. Kort sagt en elendig måde at tvinge borgerne til at aflevere deres skattekroner på.
De penge burde aldrig nogensinde været ned til EU. Nu har vi fået nogle af dem tilbage. Selvfølgelig med en masse krav om, hvordan de skal bruges. Det her det handler så lidt om at få tilrettet noget administrativt, så de forskellige instanser de kan indstille noget til det. Men jeg har en lang række spørgsmål, som jeg godt kunne tænke mig at få svar på, inden vi overhovedet kan synes, at det kan være en god idé i Nye Borgerlige. Vi kan godt tænke os at udfordre til, hvad de her penge reelt set skal bruges på. Nu står der noget af, at det skal bruges til folk, som ikke har det så godt og socialt. Der skal være social retfærdighed, som de kalder i den her social retfærdig omstilling, socialfonde plus og regionale fonde. Ja, som om vi ikke havde fonde nok, så opfinder man lige en mere. Og så står der til, hvordan de her penge skal bruges. Men i vores optik, noget, hvor man virkelig kan give om noget til dem, der har mindst, det er ved at sænke afgifter. For eksempel på nogle af de varer, som folk, som ikke har så meget indkomst, de rent faktisk bruger en del af. Det er noget, der virkelig vil gøre en forskel. Vi kunne også lette skatten for især dem i bunden. Det vil også hjælpe dem. Så vi kan godt tænke mig at udfordre, om de her penge de skal bruges til noget, hvor det altid skal være således, at politikerne skal bestemme via nogle fonde og alt muligt andet, hvad de skal bruges på det. Fordi så er det bare mere styring herinde fra Christiansborg af, og det er vi ikke store fan af i Nye Borgerlige. Tak til Nye Borgerliges ordfører. Så ser jeg ikke flere ordfører til stede i salen, som ønsker at deltage i denne debat. Og dermed kan jeg give ordet til erhvervsministeren. Velkommen. Tusind tak, og tak til ordførerne for bemærkningerne og for den jo da i hvert fald overvejende positive modtagelse af det her lovforslag, som er ganske simpelt et lovforslag, der skal fastsætte rammerne for at få et fælles administrationsgrundlag for de tilskud, der kan gives fra EU-fondene til den nye budgetperiode, som jo altså løber her mellem 2021 til 2027. Vi ønsker fra regeringens side en stærk og effektiv forvaltning af tilskuddene, og derfor er lovforslaget som supplement til de nye EU-forordninger for fondene også tænkt som værende den forudsætning, som skal til for den danske administration af midlerne. Midlerne fra fondene de er blandt andet med til at sætte retningen for hele den decentrale SMV-indsats i de kommende 7 år og bidrager til at skabe vækst og skabe arbejdspladser i hele vores land. Ligesom i de forgangne år, der modtager Danmark i den kommende budgetperiode ca. 4 milliarder kroner fra Socialfonden og Regionalfonden samt fra Interreg, og derudover modtager Danmark ca. 660 millioner kroner fra en ny EU-fond, altså Fonden for Retfærdig Omstilling. Og når der kommer en ny fond ind i billedet, jamen så er der også behov for at udvide det anvendelsesområde, som den nuværende danske lov har, så loven også dækker den nye fond, altså Fonden for Retfærdig Omstilling. Den nye fond blev etableret i forbindelse med den europæiske grønne pagt, der skal gøre Europa til det første klimaneutrale kontinent i 2050. Og det skal den ved at afbøde sociale og beskæftigelsesmæssige, økonomiske og miljømæssige udfordringer, der kan være i omstillingen til et klimaneutralt samfund i udvalgte landsdele. Med lovforslaget, vi så behandler i Folketinget i dag, der foreslår vi, at det er erhvervsministeren, der bliver den øverste ansvarlige myndighed for administrationen af Fonden for Retfærdig Omstilling, og fonden skal administreres efter de samme principper, som vi kender det fra Regionalfonden og fra Socialfonden Plus. Vi lægger også op til, at vi nedsætter et særligt indstillingsudvalg, som kan indstille projekter, der anvender midler fra Fonden for Retfærdig Omstilling, og med forslaget udvider vi også lovforslagets anvendelsesområde til at omfatte fonde, der gennemføres efter reglerne om delt forvaltning mellem Europakommissionen og medlemsstaterne, som for eksempel Brexit-tilpasningsreserven. Så på den måde, der danner den her lov altså grundlag for hele den danske administration af EU-fondene i den kommende budgetperiode, og samtidig ligger loven i høj grad op til at videreføre det setup, vi i dag kender fra udmøntning af strukturfondsmidlerne. Med lovforslaget der lægger vi op til, at Danmarks Erhvervsfondsbestyrelse fortsat har indstillingsret i forhold til, hvordan hovedparten af midlerne fra Regionalfonden og Socialfonden Plus bliver anvendt. Og med lovforslaget for regionsrådene og Bornholms Regionskommune som noget nyt, hjemmel til at indstille om anvendelse af ca. 20% af midlerne fra Socialfonden Plus til uddannelsesområdet. Og det skal, som det er nævnt tidligere, ske efter høring af de regionale arbejdsmarkedsråd.
Det sker inden for den hjemmel, regionerne har i sektorlovgivningen, hvilket er aftalt med regionerne i økonomiaftalen fra før sommerferien. Og ud over alt det her, så vil vi fremme social inklusion af de socialt dårligst stillede, og derfor får Social- og Ældreministeren med lovforslaget her hjemmel til at indstille om anvendelse af midlerne fra Socialfonden Plus. Og det sker i forlængelse af et nyt EU-krav for perioden 2021-2027, som skal afhjælpe materielle afsavn blandt de socialt dårligst stillede. Som de ord, en kort gennemgang af lovforslaget her, og jeg ser frem til en god og konstruktiv behandling af lovforslaget. Tak til erhvervsministeren. Der ønsker en kort bemærkning til ministeren, og det er til hr. Lars Boje Mathiesen, Nye Borgerlige. Værsgo. Ja, og en god konstruktiv dialog skal man få. Jeg kunne godt tænke mig at høre, vil det efter ministerens opfattelse være muligt, enten dem, som ønsker at indstille nogle af midlerne, jeg siger ikke alle sammen, men nogle af midlerne, kan de søge om, at det bliver givet til enten afgiftslettelser eller skattelettelser, eller kan ministeren på egen hånd tage initiativ til, at nogle af de her midler bliver brugt til afgift eller skattelettelser? Minister? Nej, altså de midler, som er i den her sammenhæng, som skal udmøntes med, og det er det, loven handler om at skabe administrationsgrundlaget for, der er det ikke muligt at bruge midlerne på afgiftslettelser, og det er simpelthen i forhold til det forordningskrav, der ligger. Så har vi jo fra dansk side mulighed for på forskellige anden vis at sænke skatterne eller afgifterne for vores virksomhed i Danmark. Regeringen har jo foreslået at give en støtte til virksomheder, som ønsker at forske og investere i udvikling, sådan at man får en permanent skattebegunstigelse på FoU-fradraget. Så de her penge kan noget meget positivt i forhold til de dele af Danmark og Europa, som skal have hjælp til at komme igennem den grønne omstilling for eksempel, men altså ikke noget, der kan vedrøre afgiftslettelser. Hr. Lars Boje Mathiesen? Nej, vi er forhåbentlig enige om, at skattelettelser og afgiftslettelser, det også skaber jobs. Altså ellers har vi da i hvert fald sådan en grundlæggende økonomiske uenigheder. Men der kunne jeg godt tænke mig at vide, ja, fordi hvis de så midler her ikke direkte kan bruges til skatte- og afgiftslettelser, kunne man så ikke bruge de her midler til noget, altså forskning eller uddannelse, og de midler, man ellers vi har brugt til det, kunne man så bruge til skattelettelser og afgiftslettelser. Så bruger man jo ikke direkte de midler, som der ligger i den her forordning, men man bruger bare nogle andre midler, og så har man reelt set de samme midler, det vil sige, så frigør man jo reelt set også penge til skattelettelser og afgiftslettelser. Minister? Jo, altså det bliver jo lidt en cirkelslutning, men lad os antage, at vi er enige om, at det er et sted i kongeriget, hvor vi ønsker en særlig indsats for at få skabt vækst og skabe nogle nye arbejdspladser blandt SMV-virksomhederne. Så finder vi ud af med de midler her i hånden, at der får vi etableret en indsats, som løser det. Det er så ikke afgiftsledelser, men det er en særlig dedikeret indsats med de fonde her. Så vil man i teorien jo godt kunne frigøre andre midler, man ellers ville have brugt, og så bruge dem på skattelettelser. Men det vil så kræve, at man er enig om det. Så fortrængningen er jo teoretisk set mulig, og det håber jeg kan svare på spørgsmålet. Men om det er reelt også er det, der vil udmønte sig, det må jo bero på en politisk debat. Tak til erhvervsministeren. Der er ikke flere korte bemærkninger til ministeren, og da der ikke er flere, der har bedt om ordet, så er forhandlingen sluttet. Jeg foreslår, at lovforslaget det henvises til erhvervsudvalget, og hvis ingen gør indsigelse, så betragter jeg dette som vedtaget. Det er vedtaget. Og så er der ikke mere at foretage i dette møde. Folketingets næste møde det afholdes i morgen, onsdag den 27. oktober 2021 kl. 13. Jeg henviser til den dagsorden, der vil fremgå af Folketingets hjemmeside. Mødet er hævet.